Ja, men nu fik jeg kun den ene halvdel. Den her inderste, den her i forvejen. Det er de også. Der står kløb i panden. Så nu er sådan set der spørg snart, tror jeg. Det ved jeg ikke. Jo, men altså det har jeg nok forstået, det har jeg ikke. Det har jeg ikke noget. Men selvom jeg lavede sporene sidste gang, der fik jeg 250 skridt. Altså 50 skridt, den var 100% i mit spor. Altså, der var ikke noget frem efter. Det er jo fordi, der var jo noget med, at der var gået sådan et spor, hvor det gik. Folk de tror jo bare, at det er sådan et spor, eller? Men så var det gået sådan et her. Ja. Og så var det... For at komme ud på miljøet. Ja, nemlig. Og det var helt op at vinde. Ja. Og de er okay. Ja. Og siden da, så tror jeg nok, at de har brugt det her på ugen.
det vi har nu også, der må være 3 knæk af maks 45 grader. Så kan du kalde det buer, hvad det vil. Ja. Men også, det du kommer gående til, og så ikke 90, men 45, ikke også? Den vej. Du vil lave 3 gange. Du kan. Du kan ikke. Ja, du går fint små, der er 5 knop på næste. Ser det ud til? Ja, det ser ud til. Men også, altså, det skal ikke være alene genstand. Læg dig. Jo, godt. Det var godt. Men jeg tror ikke, det der, det går ingenting. Nej, Det går ikke. den er på forhånd. Så kan vi høre det.